Goddag, velkommen. Goddag, velkommen til Sore Minecraft. Vi laver telefonfis med en eller anden uheldig bager. Og den slagter. Vi ringer til Allégården Slagter. Den ligger i Odense Center 5000, Allégade 34. Hvis I kender den, så skriv lige. Nu mister jeg Den kender vi alle sammen. 66 12 68 18. Like a boss. Er vi klar? Der var ikke forbindelse på det her lort, den netværk. Jo, nu kommer der. Jo. Og det var det spejl. Det spejler. Hvem snakker? Simon, du Det- snakker. Ja, det var Asger. Nej, det var Asger. Ja, det kommer til at fail. Det kommer til at fail mega meget. Hej, goddag. Jeg vil bare høre, om I har grisetær. Grisetær? Ja. Hvor mange skal du bruge? En del Ja. Hvornår er det til? i morgen kl. 14. Ja, hvad sagde du til? Det ved jeg ikke. Nej. Ved din mor det? Snakker lige med Birgitte. Den der, den. Hvorfor er så dårligt til det, Asger? Fuck dig, man! Ja, man, nigga boy. Fuck. Er den i gang? Ja. Lige der, den er der. Simon, ja. Jeg ved ikke, om der står der. Ej, det er bare. Hvor er det her? Find en lampe. En lampe. Okay. Shit. Sore Minecraft. Den lugter den der på. Hvad der?